Verber. Verber er ord som arbejden, essen og verden. De kan udtrykke handling, tilstand eller forandring. De bøjes i tid, såsom ich spiele, ich spielte, og danner grundstammen i en sætning. Verbet afgør også, hvilke andre led, der kan være i sætningen. Vi skelner imellem hjælpeverber, såsom sein, haben og werden. Svage verber, såsom spielen, som er helt regelmæssige. Stærke verber, såsom sehen, hvor stammen ændres. Og så har vi modalverber, såsom können, müssen og dürfen. Vi har også sammensatte tider som perfektum, ich habe gespielt, som laves med et hjælpeverbum. Substantiver. Substantiver kan være ting som appellativer, som der Mensch eller die Lampe. Det kan være proprier, som Deutschland eller Marie. De har altid køn, det ved vi godt. Maskulinum, femininum eller neutrum, bøjes i tal og kasus, og starter altid med stort bogstav. Et eksempel kunne være på singularis kunne være der Baum, der Baum, pluralis die Bäume, genitiv des Baumes, dativ pluralis altid enden, for eksempelvis den Kindern. Artikler. Artikler angiver om et substantiv er bestemt eller ubestemt. Ein Mann steht da, altså en ny person. Der Mann steht da, og så ved vi jo, hvem han er. De bøjes i køn, tal og kasus. Det er derfor vigtigt at forstå sætningens struktur. Pronominer. Pronominer står i stedet for substantiver, for eksempelvis ich, du, er, men også mein, dieser og wer. De kan være personlige, refleksive, relative, demonstrative og bruges enten alene eller foran et substantiv. Et eksempel kunne være ich sehe ihn, altså ham, som er et personligt pronomen, eller das ist mein Buch, altså et bestemmelsesord og så et possessivt pronomen. Adjektiver. De beskriver egenskaber, basically. Adjektiver beskriver for eksempel personer eller ting. Alt, klein, spannend. De bøjes, når det står foran et substantiv. Der kleine Hund, som er en svag bøjning, og så en kleines Hund, stærk bøjning. De gradbøjes som schnell, schneller, am schnellesten. Og når de bruges som prædikatled, bøjes de ikke. De Männer sind alt. Adverbier. Adverbier fortæller hvordan, hvornår, hvor eller hvorfor noget sker. Vi har ord som bald, snart, draußen, udenfor, deswegen, derfor, nicht, ikke. De bøjes ikke, men nogen kan til gengæld gradbøjes. Oft, øfter, am øftesten. Præpositioner. Præpositioner styrer kasus og beskriver forhold i tid, sted og årsag. I akkusativ har vi durch, für, ohne. Dativ har vi mit, nach, bei. Genitiv, wegen, statt. Vi har også dobbeltstyrede præpositioner, f.eks. in eller auf, der styrer akkusativ, når den er i bevægelse, og dativ, når der er ro. Ja, numeraler. De angiver tal eller rækkefølge. 1, 2, 3. Mængdetal. Erste, zweite, dritte. Ordenstal. Bøjes som adjektiver. Ordenstal dannes med TE eller STE. 20, eller så, altså når man når derop, det bliver det til ste. 20. Konjunktioner. Binder ting sammen. Konjunktioner kan være parataktiske. Und, aber oder denn. Hypertaktiske. Das, weil, obwohl, wenn. De påvirker kasus, men bestemmer ofte ordstilling i sætningen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal sige det, men interjektioner, små ord med stor effekt, det er udbrud som ja, nein, doch, hurra, igitt. De står ofte alene, kan ikke bøjes. Et eksempel er, ist er da? Ja. Ist er nicht da? Doch!